Men inden vi læser teksten, så vil vi endnu en gang være stille i bøn. Herre Jesus, så takker dig, at vi kan samles omkring dit ord nu. Og tak, at vi har dine løfter foran, hvor to eller tre er forsamlet i dit navn. Og der vil du selv være midt iblandt til stede. Og det er vi i forventning til, at du vil tale til os. Og vi beder, at du Gud og ånd også vil lægge ordet ind over os, så vi må få lov at både leve ved det og af det. Herre, hellige du os i dit ord, for dit ord er sandhed. Amen. Vi rejser os respekt for Guds ord, så vi læser fra Matteus 18 til og med vers 14. På den tid kom disciplene hen til Jesus og spurgte, hvem er den største i himmeriget? Han kaldte et lille barn hen til sig, stillede det midt iblandt dem, og sagde, sandelig siger jer, hvis I ikke vender om og bliver som børn, kommer I slet ikke ind i himmeriget. Den, der ydmyger sig og bliver som dette barn, er den største i himmeriget. Og den, der tager imod sådan et barn i mit navn, tager imod mig. Men den, der bringer en af disse små, som tror på mig, til fald, var bedre tjent med at få en møllesten hængt om halsen og blive sænket i havets dyb. Ved verden for det, der fører til fald, vel, må der komme fald, men ved det menneske, som bliver årsag til fald, hvis din hånd eller din fod bringer dig til fald, så hug den af og kast den fra dig. Du er bedre tjent med at gå lemlæstet eller vandføre ind til livet, end med begge hænder eller fødder i behold og kastes i den evige ild. Og hvis dit øje bringer dig til fald, så rid det ud, kast det fra dig. Du er bedre tjent med at gå ind til livet med et øje, end med begge øjne i behold, at kastes i helvedes ild. Se til, at I ikke ringer efter en af disse små, for jeg siger jer, deres engle i himlene ser altid min himmelske fars ansigt. For menneskesønnen er kommet for at frelse det fortabte. Ja, hvad mener I? Hvis en mand har 100 får, og et af dem farer vild, lader han så ikke de 99 blive i bjergene og gå ud og leder efter det vildfarne? Og lykkes det ham at finde det, sandelig siger jeg jer, han glæder sig mere over det, end over de 99, der ikke får vild. Således er det jeres himmelske fars vilje, at ikke en eneste af disse små skal gå fortabt. Amen. Her i teksten, der møder vi jo det, at disciplene, de taler om himmeriget. Men himmeriget, hvad er det for et sted, eller hvad er det for et begreb? Jeg tror måske, at himmeriget, det godt kan opfattes sådan lidt mere bredt, i hvert fald kan vi tænke sådan. Jesus, han taler jo ofte om himmeriget. Og jeg synes jo næsten, at Jesus, han illustrerer for os, hvad himmeriget er. Jesus, han illustrerer det for os i hele sin forkyndelse, i hele sin agerende, i hele sin måde, han levede på. Der synes jeg, han illustrerer himmeriget for os. Når vi taler om himmeriget, så tænker vi vel på det sted, vi engang skal være sammen med vores himmelske far. Men jeg tror, at himmeriget også så småt, det kan være en virkelighed, som er iblandt os nu. For hvor Guds ånd er nær, og hvor Guds ord forkyndes, der kan himmeriget jo, i hvert fald en forsmag, være en virkelighed. Så kan vi jo sige, at himmeriget er i den lokale menighed. Riget er i det kristne fællesskab. Og det er i det menneske, som har taget imod Jesus i tro, og som lever sit liv af Guds nåde. Himmeriget er stedet, hvor mennesker de finder fred og glæde, og hvor kærlighedens gerninger i rigt mål får lov at udfolde sig. Himmeriget, det er jo ikke bundet til bestemte kirkesamfund eller trosamfund. Men himmeriget, det er stedet, hvor Jesus får lov at have indflydelse på os mennesker. Jeg får lov at ændre vores livsbane, således at vi bliver rettet imod Jesus. Og himmeriget, det er jo så anderledes end denne verden. For i himmeriget, der er der helt, kan vi sige, anderledes normer.
For i det rige, der kan den vise jo være en dårer, og den fattige kan være en rig person. Det er stedet, hvor den ydmyge, ja, den sagtmodige og den fattige i ånden er salig. Og det er i det rige, hvor den største person er som barn. I det rige, der er der kun personer, som har været, kan vi kalde, igennem en omvendelse, og som nu har rettet deres liv mod netop Jesus. Ikke sådan, at der her kun finder mennesker sig af en eksklusiv klub af også frelste mennesker. Nej, det er en forsamling, som har vendt sig fra at stile mod fortabelsen, og i stedet så stiler imod et evigt liv sammen med vores himmelske far. Se, det er i det rige disciplene, som vil have afklaret magtfordelingen her i teksten. Teksten siger ikke direkte, at det er en af dem, der vil have førerpositionen her. Men det har jeg nu noget mistænkt for. For hvem er den største i himmeriget? Ja, det er jo noget af en sådan vågelig spørgsmål, synes jeg. Og hvis vi læser lidt længere frem, så møder Jesus jo også af disciplene Jakob og Johannes spørgsmålet: kan vi få de to pladser ved siden af dig, Jesus, i dit rige engang? Altså et endnu mere ego-spørgsmål. Ja, hvilke spørgsmål er det, Jesus han skal forholde sig til netop nu? Umiddelbart før han skal gå ind til sin lidelse, død og opstandelse. Jeg tror, at Jesus han tænker, jamen har disse mine venner der ikke andet at gå op i end magt og så positioner nu? Ja, nu hvor jeg har allermest brug for dem. Nej, tænker Jesus. Det som mine venner, der må gå op i, det må der være. Får de overhovedet plads i mit rige engang? Vi kan samtidig sige, eller tænke, hun gjorde godt nok en forskel. Eller ham der, han var godt nok et stort menneske. Og i dag, der er vi jo i selskab med Jesu disciple. Og jeg tror, at de vil gerne, at det kunne siges om dem. Ja, vi kan næsten høre dem sige, Jesus, hvad er det, vi skal gå efter, for at blive de største og så de mest anerkendte? Ja, Jesu disciple, de vil ifølge teksten være noget, være de største. Og de synes måske allerede, at de var noget ved musikken, for de tilhørte jo inderkredsen om Messias nu. Det er derfor, de skal lære af barnet. For hvis de ikke omvendte sig fra deres store tanker om dem selv, og anerkender det, jamen så er himmeriget langt væk fra dem. Omkring børn, så ved vi jo, at de er stærkt, i hvert fald som helt spå og spæd, der er de stærkt afhængige af deres forældre. Barnet, det skal jo som lille bæres. Og jeg tror da, at mange af os, som er her, vi er også blevet båret af vores forældre. Vi er jo blevet båret til Jesus og dem, hen til døbefonden. Vi kan sige, at vi billigt også er blevet båret af dem, hen i børneklubben, juniorkredsen, LMU eller IMU, eller hvor vi er kommet. Og vi er sikkert, vi skal jo alle bæres igen. Om ikke før, så når livet det slutter, der til graven. Vi kan sige, at sådan begynder livet, og sådan slutter livet for os. Vi skal bæres. Og så er det imellem disse to punkter, så kan vi mennesker jo puste os op til noget så stort, at vi mener, at vi næsten bliver usårlige, uforgængelige, bedrevidende. Ja, vi vil selv være dem, der definerer godt og ondt. Det er hovmod, der lurer i det opustelige liv, vi kan udføre. Jeg står op i en ordbog for, hvad hovmod egentlig betyder, og den kom med forslaget indbilsk og at være oplæst.
så er det jo, vi siger, når det er sådan, hovmod, det står for fald. Og dette at være hovmodig, det vil jeg godt illustrere med en gammel testamentlig tekst, nemlig kong Nebukadnesar, som vi finder i Daniels bog, kapitel 4. Se, denne konge, Nebukadnesar, han var jo regent over i det store babylonske rige, og hans magt, og så hans indflydelse, det gik ham lidt til hovedet. Han beskriver sig selv for os i Daniel 4.1. I verset, der hører vi, at kongen præsenterer sig som en værdig, som en veltilpas konge, som bare er optaget af egen storhed og succes. Ja, Nebukadnesar er så optaget af sig selv, at han i en drøm, der sætter han sig selv op på en meget, meget højt pilestal. For hans drøm går på, at han ser et træ midt på jorden. Og dette træ, det er så højt, at det når helt op til himlen. Og han drømmer, at dette store træ, det skal give føde, det skal give beskyttelse til alle jordens dyr og til mennesker. Ja, vi kan næsten høre, at der i denne hans drøm, der er lighedspunkter mellem paradis tilstanden med livets træ midt i haven. Jo, hovmodet, storheden, det var en virkelighed hos denne konge. For han var jo at sammenligne med dette træ. Det var ham, der var træet. Han ser sig som den, der skal virkelig gøre paradis tilstanden, skabe det fuldkomne rige. Det er en drøm om. Og syndefaldsberetningen om fristelsen til at blive som Gud, ja, det udfolder sig nærmest grotesk i hans drøm her. Som sagt, vi siger, at storhed står for fald. Det gjorde det også for denne konge Nebukadnesar her. For Gud stansede nemlig ham. For ligesom om beretningen omkring Babelstårnet, hvor Gud måtte stige ned for at tage dette i øjesyn, så stiger Gud også ned for at se til Nebukadnesar og hans træ her. Og han forklarer igennem en engel, at dette træ, det skal fældes, det skal udryddes. Altså, Nebukadnesar og hele hans dynasti, det skal gå til grunden. Og det skete så 12 måneder efter denne udlægning her af hans drøm. Og vi læser i Daniel 27, at dyret fik revet sine vinger af. Og det er et billede på, at Nebukadnesar og hans rige, det går til grunde, hvilket jo også skete. Alt dette måtte Gud gøre, fordi kongen, han var blevet så hovmodig. Hvilket kapitel 4, 27 også bekræfter, når han siger, dette er det store Babylon, som jeg med magt og styrke har bygget som kongelig residens, for at kaste glans over min herlighed. Og herefter så er det, dommen falder over ham. Det fortælles videre, at denne kong Nebukadnesar, han mistede, så at sige, sit klarsyn, sin forstand, og så står der faktisk, at han brød græs som oksen, om det skal forstås billedet eller virkelig, det ved jeg ikke. Men Nebukadnesar, han levede altså en ulykkelig tid ude i ødemarken, hvor det siges, at hans menneskehjerte, det blev forvandlet til et dyrehjerte. Og alt det, der ramte ham, grundet hans hovmod, det var Guds dom over ham. Men derude i ødemarken, der lærte han sin afmagt, hvor lille og hvor ubetydelig han i grunden var. Men Gud lod ham ikke ligge her. For grunden til hans prøvelse, det var, at Gud han ville ham, han ville kalde på ham. Nebukadnesars prøvelse, det var, at Gud han kaldte på ham igen. Gud ville altså denne konge. Kongen fik sin forstand igen, fortælles der videre. Og der lød der helt, helt andre toner fra denne konge. Så siger han ligefrem, jeg priser den højeste og lovsang og ærer ham, der lever evigt. Det var i sandhed en barsk oplevelse for denne konge.
som han måtte igennem for at lære, for at lære sandheden om sig selv, om sit liv. Men det var jo den kærlige Gud, der stod bag. Der måtte tages rigtig hårdt ved ham, for at han kunne lære sandheden, nemlig at Gud lever evigt, og vi er små mennesker. Har vi glemt barnet i os, så kan vi også fristes til at sige som Nebukadnæsser: det er gået mig godt, jeg er dygtig, og min egen styrke, værmod og agere, indsigt, det kaster jo glans over mig, sådan at jeg ligefrem lyser. Jeg vil nærmere eftertanke, så er der jo så mange hårdmodige træk ved denne konge, som også jeg kan genfinde hos mig. Hårdmodet stikker jo ofte sin fedte ansigt frem i mig. Jeg eller vi kan jo have svært ved at modtage vejledning, belæring fra andre. Det kan være belæring om forhold i det almindelige, daglige, værstlige liv, vi lever. Eller belæring om mit gudsforhold. Noget sådan kan jo indimellem være svært bare at modtage. Og der kan hårdmodet jo stikke sin hoved frem. Og jeg kan signalere både med ord og med kropssprog, jeg ved, der er bedre. Og jeg er barnet, som Jesus taler om, kan være langt væk. Men vi må lige prøve at have fat på, hvad det er, Jesus vil sige, citere os vedrørende dette barn. Hvilket fortrin er det, barnet har i forhold til Gud? Se, den dag her i teksten, der tager Jesus jo et barn frem og stiller foran flokken. Det kan være, at dette barn, det var sådan meget daglig klædt, måske lidt beskidt. Og jeg tror, moren, hun har sikkert stået bagerst i flokken og vredet hænder og tænkt, var han dog bare blevet vasket den dag? Var han dog bare kommet i pænt tøj, nu når han sådan bliver trukket frem for alle de mennesker her? Men der er det, da han er trukket frem, så er det, Jesus siger, I må blive som ham. Jeg tror, der er en sådan oplysning for disciplinerne, det har affødt hovedrysten. For disciplinerne, vi ved jo, at børn, de er super egoister. Børn, de skal ikke være ret gamle, før de vil have deres vilje, og sætter mig ind på det. Jamen, Jesus så helt galt på dem den dag her, når han tager et barn frem og siger, hvis I ikke vender om, og bliver som børn, kommer I slet ikke ind i himmelen. Jeg tror, vi må anerkende, at i Guds rige, der handler det ikke om vores kvaliteter, men nærmere at erkende, hvor mangel er på. I vores forhold til Gud og egnethed til at være i hans rige, der vil vi til stadighed forblive uværdige og hjælpeløse. Guds rige er så anderledes. Det er så modsat alt vores tænkning. For Nytestamentet vidner jo om, at i det rige, der gør os en toller, en forbryder og et barn til eksempler for efterfølgelse. Når Jesus så tager et barn frem denne dag, så må vi også have med, at specielt på Jesu tid her, der blev børn ikke regnet for noget i en stor sammenhæng. Jo, det var voksne, det handlede om. Børn havde lav status. Men for Jesus, der var det anderledes. Han værdsætter nemlig børn. For Jesus er et hvilket som helst menneske værdifuldt. Det er det lige fra undfangelsen, og så helt frem til livet, det er lovende. Salmisten siger det også sådan: da jeg var et foster, havde du mig for øje. Alle mine dage stod skrevet i din bog, de var formet, før den eneste af dem var kommet.
Og netop fordi barnet ingenting er, og ingenting betyder i en voksen verden, hvor alting drejer sig om kvalifikationer, karriere osv., ja, så kan Jesus pege på et sådan barn og sige, sådan skal det ikke være for jer, når det drejer sig om forholdet til Gud. Her er det ikke evner. Her er det ikke kvalifikationer, der tæller. Her drejer det sig om at være så lille, ubetydelig, at Gud selv kan få plads og række os alt, hvad der er nødt til frelse og til evigt liv. Det vil sige evangeliet om Jesus Kristus. Og her kommer jeg til at tænke på dåben. For her er det jo tydeligt for enhver, at den lille ikke kan udrette noget selv, men må have det hele givet. Men jeg, eller måske os, vi kan jo så ofte opleve, at så mange af denne kong Nebukadnesers hovmodige træk er at finde hos os. For jeg, det vil jo gerne vise sig frem. Se, hvad jeg har udrettet, og så endda i Guds rige. Jeg tror, disciplene, de oplevede sig ydmyget denne dag af Jesus far, om at blive som børn. Nu når de trods alt var hans disciple. Og indrømme, det kan da være ydmygende at må erkende, at et langt, langt sejt træk i Guds rige. Måske er du med i børnearbejde, juniorarbejde, praktisk arbejde, bestyrelsesarbejde, forkynder, præst osv. osv. Ja, det gør ikke en til en mere oplagt kandidat i Guds rige end et spædbarn. Men alligevel, selvom det kan opleves ydmygende, så er det samtidig befriende. For det står og falder ikke med mig. Jeg får det hele givet af netop Jesus. Når jeg nu ikke kan kvalificere mig ind i Guds rige, eller til en fremtrædende plads i Guds rige, så bliver det meningsløst at forsøge at få en flot karriere i Guds kirke her på jorden, og forsøge at vinde magt og anseelse i denne kirke, eller i den lokale menighed. Nej, målet for os, det må være at tjene, at få lov at se det som livets mening for os kristne. Men hvor er vejen frem for os, så vi ikke lader os styre af hovmodet og af selvhævdelse? Jeg tror, vi må lade os belære af Jesus, hans ord, ved en ånd og bliv som børn. Men det kan være svært for os. For det fratager mig jo al ære. Alt det, som jeg regner for fordele, det fratager mig. Ifølge teksten, så er den eneste ære, Jesus lader mig få, den tvivlsomme ære, at være som det vilfarne får, som Jesus personligt måtte anstrenge sig for at redde. Og det er der jo ikke meget ære ved. Men tænk alligevel, hvilken befrielse det er. For her er stedet, hvor vi kan hvile. For hos Jesus er vi alle lige. Glem tanken om store pladser hos ham. For hos Jesus gælder intet af, hvad vi har gjort og kan gøre. Men udelukkende, hvad han har gjort for at redde os. Paulus, han siger det sådan, I tilhører ikke jer selv, I er blevet købt dyrt. I er blevet købt dyrt. Det, der giver dig og mig stor værdi, det er ikke vores måske fine papirer, men det er den dyre pris, som Jesus har sat på dig. Han har nemlig købt dig dyrt med sit liv og sit blod. Den største ting for os mennesker må være, at Jesus har købt os, og han har frelst os.
Jeg tror, det forholder sig sådan, at jo mere vi ser på Jesus, hans kors, jo mindre bliver vi, og jo mere får Jesus lov at betyde for os. For jo større Jesus bliver for os, jo mindre bliver vi mennesker i egne øjne. Men der bliver vi store i Guds øjne. Men Jesus, han kommer jo også som en kraftig appel til os her i teksten i vers 10. Se til, at I ikke ringeagter en af disse små. Hvis vi er som voksne blevet en af disse små, så står vi for det første under, som vers 10 siger, under himmels beskyttelse. Men samtidig så lyder advarslen til os mod at ringeagte en af disse små, som er under himmels beskyttelse. De voksne, som er blevet som et barn, følger teksten, ja, det er dem, for hvem Jesu kors betyder alt. Og i lyset af korset, så bliver alle menneskelige forskelle, som ellers er os mennesker imellem, de bliver ubetydelige. For det, som betyder noget, for de, som ser storhed i Jesu kors, det er herefter Jesu kærlighed. Han, som gav sig selv hen for os på dette kors. Og under dette kors, der finder vi hinanden på tværs af menneskelige, sociale forskelle, hudfarver, landegrænser. Der er vi ens. Under dette kors, der finder vi det ægte kristne fællesskab. Og i det fællesskab, der er vi alle lige. Og der er det jo i relevant at komme med spørgsmålet. Hvem er her den største? Jesus han påpeger en ting mere i vers 6, at bringe en af disse små til fald. Altså, der ligger det i det, at bringe disse væk fra troen på Jesus. Og denne advarsel gælder også os, som er her. Lad os ikke lokke os bort fra troen, bort fra Jesu kors, bort fra denne kærlige hyrdes omsorg for os. Vi kan spørge, hvad kan lokke os bort fra Jesus? Ja, der kan være meget, der kan få os bort. Og her tror jeg, at vi hver især har vores at kæmpe med. Men jeg har sat nogle eksempler op i prædiken her. Se, der er ikke noget galt i at spille fodbold. Der er ikke noget galt i at cykle, spille golf, gå på jagt, gøre karriere og tjene gode penge. Men det vi må holde fast i, også i forhold til teksten, at kommer sådan et forhold til at betyde så meget, at du eller vi forsømmer det, som er vigtigere, nemlig at få styrket vores tro på Jesus. Ja, så må vi på en eller anden måde rive os løs fra det, som vi værdsætter meget, meget højt. For jeg tror, det er bedre at gå ind i Guds rige uden bold, end at gå fortabt som topscorer. Og vi kan også nemt få både søndagen, hele dagen, mødeaftenen fyldt op med så meget, så vi ikke bliver stille på Guds ord. Så kan vi jo indvende, jamen vi skal jo ikke være fanatisk. For man behøver jo ikke komme hver gang Guds ord lyder. Nej, det gør vi ikke. Men det er jo tankevækkende, at man kan udmærket være cykelrytter, golfspiller, fodboldspiller og så lærer og så videre. Det kan man være mange dage i ugen, og uden at være fanatisk. Måske provokerer det dig lidt, det jeg siger her. Men jeg siger det ud fra det, som Jesus siger i vers 9. Hvis dit øje bringer dig til fald, så vælg det ud,
Kast det fra dig. For du er bedre tjent med at gå ind til livet med et øje, end med begge øjne i behold og kastes i helvedes ild. Og jeg tror da, at Jesus siger disse skrappe ting her, for at understrege, hvilken glæde og hvilken lykke vi snyder os selv for ved ikke at omgås Gud og få styrket vores tro. Så ud fra teksten, så må opfordringen være, kom frimodigt i de kristne fællesskaber. For i disse fællesskaber, de består nemlig af benådede syndere, små benådede syndere, som netop har mødt Jesus.